Salletøsen og Dullemulle. Nej, Dullemussen. Og jeg er Salletøsen. Okay, og jeg er så Fisherman. Hej. Jeg sætter mig lige ned. Ja. Right. Vil du have en mandarin? Ja, tak. Ej, kan vi så ikke godt være mandarinvenner? Altså, tja, jeg har ikke rigtig haft nogen, så... Ja. Bliv med mig. Fuck cool. Hallo? Hej, søde. Hej. Det var altså ikke med vilje. Jeg har bare helt glemt, at jeg har altså mødt nogle rigtig søde piger her. På ungdomsklubben. Nej, jamen jeg ved godt, at vi skulle have mødt der. Jeg har altså bare helt glemt det. Ej, det mener du også ikke. Vi ses. Hej. Hvad skete der? Min kæreste er lige slået op med mig. Ej, så får vi brug for 1000 mandariner.